Hen, og så kører udenom ham der. Så skal jeg lige skubbe den fra. Rende en kvart omgang. Ja. Skal den bare trækkes, eller skal den... Nej, vi løfter den lidt. Der var ikke andre, så behøver vi ikke skynde os så meget. Altså, så løber du tør for salat. Der er lige lidt tørt på den ræk for kommunen. For jeg prøver at mærke, at dækket var ikke varme. Jeg tror ikke, jeg selv havde slidt så hurtigt før. Fuldstændig. Skal vi løfte det her? Ja, det er sådan en. Er der noget... Tager du her? Eller hvad? Er det her? Ja, du tager bare fat der. Og hvad så? Der er bare at sætte den ned på asfalten, der kommer ikke andre ud lige nu. Så tager vi den lige ned. Jeg tyder bare så vognen herhen. Jepper. Kom der. For satan. Så er det jo. Så? Hvis man bevæger sig på grænsen, så ryger man nogle gange af. Og det var alt tydeligt, det der. Ja, det var det. Men jeg skulle nok også have advaret dig mod, at dækkene ikke var varme, men det... Sådan er det. Ja, jeg kunne mærke det allerede dernede, og så alligevel... Det er så dumt. Jeg lavede den selv lige hvad det hedder, finalen, ikke? Det er det jo ikke. Lige så meget det er. Giv den bare lige en gang vask og strygning. Forhåbentlig. Og det bliver kun senere.